Hej og velkommen til denne lille video. Den handler om en skøn fisketur, som vi havde i august 2014 med det gode skib Nemo på sejjagt med Ivan Lyman som kaptajn. En fantastisk tur, som bød på enormt mange oplevelser. Og jeg vil i denne film vise lidt om, hvordan Nemo er, hvordan Nemo fisker og hvad Nemo kan tilbyde. Vi startede med at ankomme i Tyberon Havn og fandt hurtigt Nemo, som ligger meget velplaceret i havnen. Vi fandt også hurtigt vores lækre køjer og fik en god nat søvn. Og da det begyndte at lysne om morgenen, stod vi selvfølgelig op for at sige godmorgen til mågerne og det dejlige vejr, som bød os velkommen på Vesterhavet. Der gik ikke lang tid, før vi kunne begynde at dufte kaffe, og der gik heller ikke lang tid før, at kaffen blev blandet med en dejlig duft af rundstykker. Og kan man næsten starte dagen på en bedre måde end med duft af kaffe og rundstykker og en udsigt ud over havet. Så humøret var højt, og vi gik ind og fandt vores gode pladser inde ved den store lounge, kan man vel nærmest kalde det. Der var disket op med rundstykker, lune rundstykker og masser af forskellige pålæg og dejlig lune kaffe. Og vi sad og snakkede om, hvor dejlig en tur vi skulle have, og kort blev sat, og vi var så klar. Men jeg vil tie stille lidt, og så vil jeg nyde stemningsbillederne selv, og så kan I jo kigge med. Var det tydeligt, at der var masser af fisk der, hvor Ivan havde lagt os, så der gik heller ikke længe før, de første torsker og sej begyndte at komme ombord. Så det var jo allerede fra startfløjtet en stor succes. Thank you.
som vi sejlede med, er et rigtig stort skib, og det her det er et meget godt eksempel på, at vi står 10 meter væk fra nogen, der fanger fisk, og her fanger de altså lige så godt, hvis ikke bedre. Det er, der er altså nogen, der ikke kan nøjes med at tage en af gangen, men fremragende fiskeri og et kæmpestort skib, som ligger fantastisk i vandet, og selvom der begyndte at komme lidt bølger på, det stod nede i stænger med regn, så holdt vi altså humøret højt, fordi Nemo ligger så solidt i vandet, at man ikke på noget tidspunkt føler, at det hverken er farligt eller noget, men at man føler sig godt tilpas hele tiden. Vi står godt fast, og masser af fisk, og ikke noget med at kæmpe mod båden samtidig med, at man fighter. Så kan man godt blive snydt en gang imellem, så tror man sgu, man har fået en fisk på, men
der var ikke langt imellem fiskene, men selvfølgelig så får man også sagt hej til vragen en gang imellem. Men fiskeri var der masser af, og fisk lige så. Af forskellige arter, torsk, sej, lange, lupe og så videre. Der blev virkelig fyldt godt op i baljerne, som det også kan ses. Men det er i hvert fald ikke sidste gang, at vi besøger Ivan. Der er selvfølgelig mulighed for at få renset sine fisk ombord på Nemo, og lige så snart de er blevet renset, så er der også mulighed for at få dem kølt ned, så man kan få frisk fisk med hjem. Så man skal bare kontakte personalet i god tid, så er de meget behjælpelige med at få ordnet fiskene. Har du ligesom mig fået lyst til mange flere ture sammen med Ivan og ivansløsfiskeri.dk? Så kan du altid gå ind på deres hjemmeside på www.ivansløsfiskeri.dk og se masser om ture og priser og booking med videre. Vi ses en anden gang. Hej!